Hej så alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag der skal jeg lave min wrap-up for juni måned og min TBR for juli måned. Og juni måned var, hold da op, en virkelig, for at sige det mildt, meget, meget travl måned. Jeg fik læst en bog, og planen var tre. Og den ene bog er ikke særlig stor. Juni måned, det var måned med afslutninger og fødselsdage og møder og alt muligt andet. Ikke særlig sjovt. Til gengæld så fik jeg også juni måned 3 dage sommerferie. Den er selvfølgelig længere, men den fortsætter ind i juli måned. Og ja, juni var bare en rigtig stressende og travl måned, hvor jeg stort set ikke fik noget tid for mig selv. Så det blev til én bog. Og den ene bog, jeg trods alt fik læst, det er Riverdale. Alt det, du bare skal vide, det er en high school håndbog. Og det er et anmeldt eksemplar fra forlaget Alvilda, så tusind tak for bogen. Jeg, hvis I ikke allerede vidste, dem der har fulgt med noget tid, er kæmpe Riverdale-fan. Jeg elsker serien, den er fantastisk. Jeg elsker karaktererne, elsker stemningen, elsker det hele. Så da jeg så, det var en håndbog, så var jeg sådan der, den bliver nødt til at læse. Også fordi jeg elsker håndbøger. Jeg elsker sådan nogle mærkelige fakta-ting og ting, man ikke vidste og sådan noget. Så jeg var sådan der, jeg skal have fingrene i den. Og det fik jeg, og jeg har læst den, og den var rigtig, rigtig god. Den er ikke så lang, til gengæld er den bare rigtig, rigtig sjov, fordi at det er ikke en almindelig håndbog. Det er nogen fra Riverdale, som har haft fat i deres håndbog, og så streget ting ud og skrevet alt muligt, som de synes passede bedre, og sat ting ind, som de synes var vigtigt at få med. For eksempel så er der sådan nogle, en side, der hedder Særlige Talenter. Og for eksempel ved Betty Cooper, så står der den mest ambitiøse, det er så blevet streget ud, og så står der størst sandsynlighed for at gå over til The Dark Side. Og det er jo selvfølgelig ikke skolen, der har skrevet det, det er en fra den her skole, der har skrevet det. Og jeg synes, den er sjov og spøjs, og ja, det er en rigtig, rigtig god håndbog, og klart et must, hvis man er Riverdale-fan. Jeg nød den rigtig meget, jeg tænkte bare, da jeg gik ind i den, okay, bliver det bare sådan en lidt tør håndbog, hvor der bare står, skolen er så og så stor og alt muligt, men det var det bare ikke. Den var sjov, og den var lærerig. Jeg kunne bare mærke, at det var de her karakterer, som vi kender fra Riverdale, som havde haft fingre i den her bog. Man kunne bare mærke Riverdale-stemningen i den her bog, og det synes jeg jo bare er rigtig, rigtig fint, når det nu er en Riverdale-håndbog. Jeg synes, den var rigtig, rigtig god, og jeg giver den 5 ud af 5 stjerner. Den var også rigtig hurtigt læst, i og med, at den ikke er så stor, og der er mange gode billeder i. Det eneste minus, jeg har ved den, det er, at nogle af billederne, der er i, de er ikke særlig skarpe. De er faktisk ret utydelige. Det er måske 2-3 billeder i den her bog, som er det. Men så kommer jeg også til at tænke på, at det billeder, der er blevet taget i smug på en eller anden måde, at det skal ligne, at der er nogen, der har taget et billede i smug, og at det ikke er officielle billeder. Så det ved jeg ikke helt, men det var det eneste sådan lille minus, der var ved den her bog. Ellers så var den fantastisk, og ja, klart et must. Det var så alt for den ene bog, jeg fik læst i juni måned. I juli måned har jeg sommerferie, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til, at jeg bare kan læse hele sommerferien. For jeg skal gå ud og rejse, jeg skal være derhjemme og hygge og slappe af. Og jeg har 3 bøger på min TBR. Jeg håber på at få læst lidt mere, men man ved aldrig med mig. Jeg er sådan lidt... Så 3 bøger har jeg på min TBR. Den første bog, det er fortsættelsen til en serie, jeg rigtig godt kunne lide etteren til, og det er Blodets Bånd, som er skrevet af Pernille Eiby, og den hedder Hyænelatter. Det er nummer 2 i serien, og jeg glæder mig egentlig bare til at fortsætte med den her serie, fordi jeg kunne rigtig, rigtig godt lide etteren. Jeg kan ikke sige, hvad den handler om, da det er en 2'er, men jeg glæder mig meget til at fortsætte, fordi at etteren var så stor en succes hos mig. Så jeg håber da, at 2'eren, der var et hundehår, kan leve op til etteren. Næste bog er en, der hedder Fanny Fairchild og det magiske spejl, som er skrevet af Lykke Lindbo. Og den lyder bare helt vildt magisk. Jeg så
første gang det her cover for nogle måneder siden, og så er sådan, det ligner en engelsk bog, og jeg ved ikke, hvorfor jeg fik det ind i hovedet. Jeg læser som regel ikke på engelsk, så jeg er sådan, ej, det var godt nok ærgerligt, den var så køn, når det er en engelsk bog, som jeg nok ikke får læst, fordi jeg ikke læser på engelsk. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg fik det ind i hovedet, fordi den hedder Og det magiske spejl. Det var nok bare det der Fanny Fairchild, der lød engelsk, så jeg var sådan der, okay. Og så jeg den nogle måneder efter og tænkte, wow. Og min mor vandt faktisk en konkurrence, hvor hun vandt den her og gav den til mig. Den er også signeret til mig, så jeg føler mig helt vildt heldig. Og så er jeg sådan der, wow. Og så vidste jeg jo lidt om, hvad den var omkring og sådan noget, fordi at jeg havde selv deltaget i konkurrencen og bare ikke vundet. Og jeg var sådan der, det lyder sådan noget for mig. Ja, lang historie kort. Jeg skal læse den her i min sommerferie. Ja, og den handler om en pige, som hvis mor er død, slash forsvundet. Jeg gør sådan her ved død, fordi at hun har fået at vide, at hendes mor er død. Men der er vist noget med, hun ikke helt er alligevel, måske bare forsvundet, og det er noget om nordisk mytologi, og nogle alfer, og en anden verden og sådan noget. Ja, det er hvad jeg ved om den indtil videre, og jeg glæder mig rigtig meget til at dykke ned i den, for den lyder spændende. Og så er jeg bare helt vild med det her cover. Åh, det er lige mig. Ja, så ja, man kan jo troligt sige, at jeg glæder mig. Tredje og sidste bog er Hvor jeg hører til af K.L. Bauer. Lidt uschammerende, der stadigvæk er prismærke på. Ja, jeg fik ikke lige taget af. Men det er, så vidt jeg ved, en ungdomshistorie, som handler om en ung pige, som har det lidt svært. Det her, det skulle være en serie på, hvad jeg går ud fra, på 4 bind. Den er på 4 bind. Som alle følger en hovedkarakter. Ja, de alle sammen har en hovedkarakter, men det er forskellige hovedkarakterer i hver bog, og så mener jeg, at deres historie fletter sig ind i hinanden. Det var jeg ved, og jeg kunne selvfølgelig læse bagpå og fortælle jer det. Jeg har læst bagpå mange gange, min hukommelse var ikke mega god, men jeg synes, det er lidt sjovere at gå ind i den, hvor jeg ikke ved så meget. Så det var jeg ved, og jeg glæder mig rigtig meget til at dykke ned i den, fordi at Katja, hun er rigtig, rigtig dygtig til at skrive. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan den her historie har udfoldet sig, fordi Katja, hun kan noget med ord, og ja, jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Det var selvfølgelig de bøger, som jeg fik læst i juni måned, som kun var én bog, så det er den ene bog, jeg fik læst i juni måned, og alt for de bøger, som jeg glæder mig til at læse i juli måned og min sommerferie. Ja, ja, ja. Så jeg håber selvfølgelig, at jeg kan få læst nogle flere end de her bøger i min sommerferie, da den er ret lang, min sommerferie. Men om ikke andet, så håber jeg i hvert fald, at jeg får læst de 3 bøger. Så er der bare ikke andet at sige end tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, vi ses igen i min næste video. Og indtil da, så må I få nogle skide gode læseoplevelser. Hej!